Hej, Miss Mimi. Hej, Pri. Du har en af vores for sjov julekjoler på. Det har jeg i hvert fald. Den hedder Dancing Queen. Ja, ja. Ja. Det er ikke for sjovt, vel? Ja, og vil du ikke lige fortælle mig stoffet? Det er sådan noget stretchy noget. Kan du ikke vise det? Ja. Lige vise det lidt. Der er sådan en stretchy den. Ja. Og hvad størrelse er du på? Det er en smule, og den er faktisk en lille smule stor. Så den er okay størrelse? Ja. Ja. Nu har du taget skørt under. Ja, det har jeg, men det her skørt, det var så lidt for kort i forhold til kjolen, så ja, det har jeg taget lidt ned. Så hvis man skal have et skørt, så skal man huske, at kjolen der er lidt lang. Ja, lige præcis. Ja. Så, og man kan også vælge at have det uden skørt. Det kan man sagtens. Mm. Det kan man sagtens. Så ser det jo bare lidt anderledes ud. Så ser det sådan der ud. Så ser det sådan her ud. Ja. Og der er et bælte med. Ja, det er bare ganske almindelig stof. Det er lidt anderledes, end kjolen er. Ja. Ikke silke. Nej, nej. Men bare sådan en lille stofbælte. Ja. Man kunne jo vælge at tage og bryde farven med et hvidt bælte. Det kunne man sagtens. Bare sådan en vildt smalt bælte, eller et måske lidt bredere bælte. Ja. Det ville også kunne gøre det. Det ville være rigtig fint også til den der. Ja, hvordan er den at have på? Den er faktisk meget behagelig. Ja, men du skal vide, at det er en for sjov julekjole. Det er det. Det er ikke haute couture, det er en for sjov julekjole, ikke? Vi er for sjov. Ja, ja, sådan er det herinde. Ja. Ja, nu har du set den på en rigtig kvinde. Kan du have en dejlig dag? Hej.